Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået et spørgsmål fra en på Facebook, min Facebook-fanside, der skriver, eller han hedder Tobias Jensen, og han skriver: Hej Kasper, hvad hedder dine 5 første kærester? Lille Lars, ja, og altså Peter Emil, og så har jeg også, ja, altså jeg kan blive ved med at nævne folk og sådan noget, altså. Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået et spørgsmål fra Rytter 3050, der skriver: Askmi, har du nogensinde prøvet at kysse en pige? Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået et spørgsmål fra Gustav Hvid, der spørger: hvad synes du om Gustav Hvid? Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået et spørgsmål fra Elimsen 12, der skriver: hvad skal der til for at score dig? Hej og velkommen til den her Spørg Kasper igen. Jeg har fået et spørgsmål fra en, der hedder Flags95, og han spørger Kasper: er du typen, der glider? Og så ligner man en hest. Hej og velkommen til Spørg Kasper. Der var mange af jer, der sådan havde skrevet eller spurgte mig i den sidste video her, jeg lige har lavet den der 4.000 subs 4.000 subs video, hvor hvor jeg spillede Slender, og der var der mange, der havde spurgt men der var der lå om i min sofa her faktisk. Ja, din mor. Hej. Jeg har fået spørgsmål fra View and Gameplays.dk, der spørger: hvor tit går du på RedTube? Jeg er ikke så tit på RedTube. Jeg har lige fået en account for Brazzers, som jeg meget bedre kan lide og sådan noget. Det er meget bedre porno, der er derinde. Så jeg går faktisk ikke så tit på RedTube. Jeg har Brazzers og sådan nogle sider. Nu, der er en penis på, men... Jeg har fået spørgsmål fra View and Gameplays.dk, der spørger: hvor tit går du på RedTube? Jeg er ikke så tit på RedTube. Jeg har lige fået en account for Brazzers, som jeg meget bedre kan lide og sådan noget. Det er meget bedre porno, der er der.